Det er rigtigt. Se Tone, nu bliver Det er, hvad jeg er i gang med. Ja, hvad er det, Jean, du vil sætte sammen nu? Hvad vil du lave? Har du en idé om det? Nej. Prøv så bare, det bliver dysset, så får du en garanteret. Se nu monster. Helt. Alle er også i gang her. Se nu monster. Ja, En lille æske. Hvor er den henne, Risse? Jeg har lægget den Nu over. får jeg skifte den af igen. Prøv lige at se her. Er det dig, der så laver det? Hvad er det? En firkant. Hvad? Det er en terning. Ja, det er en terning. Så er det, hvis man gør sådan her og sætter ind til, så ligner det et halvtag. Ja, det er rigtigt. Et halvtag. Hallo. Nå, Tristan. Du kan jo godt faktisk bygge videre på det der nu. Hvad bygger du, Tone? Et hus. Du bygger simpelthen et hus. Og prøv lige at se, hvad jeg laver. Det er en Du terning. har en terning til det. Det ligner et halvtag. Så er der lige et vindue der. Ris. Og en garage. Det er en garage, ja. Jeg laver denne her igen. Jeg laver